Hej, mit navn er Joseph Christensen, og jeg er lederen for Aalborg Kommunes centrale IT-support. Vi har spurgt os selv i teamet, hvilke kompetencer vi synes er mest vigtige for en IT-supporter, og vi er kommet frem til følgende 6. Empati, kvalitetsbevidsthed, proaktivitet, forandringsparathed, samarbejde og faglig viden. Hør nu, hvad mine kolleger selv siger om disse 6 kompetencer. Empati, det er at kunne sætte sig ind i andres menneskers følelser, frustrationer og behov. Ja, okay. Det kan jeg godt se, at det er en frustration for dig. Men kan jeg ikke lige starte med at få lov til at komme med på din PC? Det er vigtigt at udvise empati i IT-support, fordi at du kommer til at bruge mange forskellige brugere her i Aalborg Kommune, helt fra sosu-assistenten til borgmesteren. De vil henvende sig til dig med vidt forskellige problemer, og der er det bare vigtigt, at du møder dem på deres niveau, så de trygt kan stille de spørgsmål, de har behov for. På den måde, så får du løst en opgave på bedst mulig måde, både teknisk, og det under ud med, at både du og brugeren får en god oplevelse. For mig er god kvalitet i IT-support at skifte fokus fra at få sit arbejde gjort færdigt til, hvordan gør jeg mit arbejde. Det vil sige, at jeg arbejder omhyggeligt, og jeg arbejder struktureret, og jeg sørger for at få dokumenteret mine ting. Jeg synes, at kvalitetsbevidsthed i IT-support er vigtig, fordi vi rigtig ofte overdrager vores sager til vores kollegaer, og i den forbindelse der er det bare vigtigt, at tingene er med. At være proaktiv betyder, at man har en handling før det er nødvendigt. Det vil sige, at man slukker branden, før den opstår. Hej Brian. Hej Joe. Det var noget, du vil snakke med mig om. Jeg har et forslag. Ja, lad mig høre. Jeg har lige hjulpet en kollega, som havde problemer med at åbne den. Det er vigtigt at være proaktiv, fordi det vi hjælper i sidste instans, det er vores borgere. Og for at vi i IT kan hjælpe borgere, så skal vi hjælpe vores kollegaer, som har borgerkontakten, eller har systemer, der har borgerkontakt, til at de kan arbejde så godt som muligt. Forandringsparathed er evnen til at ændre måden at lave sin opgave på, og viljen til også at lære nyt hele tiden. Hej. Må vi vise dig et nyt program her til billeder, og så på den hedder det Topdesk. Ja, når man er forandringsparat, så kommer der noget nyt, og så tænker man, yes, lad os lige prøve det, lad os prøve noget andet, i stedet for at man altid kører den samme vej. Det er sjovere at måske prøve en ny vej, frem for alt det, man plejer. Og så er det bare drag and drop ned hen. Det er jo sgu smart. Ja, ikke? Jo, hold da op. Det er meget nemmere og hurtigere, end det plejer at være. Tak for det. Ej, hvor lækkert. Ja. Ny vej, og det er bare hammer sjovt. Når jeg får et opkald omkring noget, jeg ikke ved så meget om, så tager jeg fat i en af mine kolleger, går hen og prikker dem på skulderen og beder dem om at overtage opkaldet, fordi så kan de få hjælpet brugeren videre med det samme. Det fungerer skide godt. Det føles fantastisk at have godt samarbejde med mine kolleger og mine ledere, fordi det føles som om jeg hele tiden har min ryg dækket, ligegyldigt hvilken situation jeg sover i, eller hvilke personer jeg snakker med. Her i sporten, der er der mulighed for certificeringer og kurser efter eget behov. Og vi har noget, der hedder træningstorsdag, hvor vi i team mødes med, og vidensdeler med f.eks. med eksterne konsulenter, med second line og vores egen team. Vi har elever, der kommer, som kommer og udfordrer vores viden, der kommer med noget ny viden selv. IT forandrer sig hele tiden, og man er simpelthen bare nødt til at følge med. Som du kan høre, teknisk viden er vigtig, men det er kun én ud af vores 6 kompetencer. IT-support, det handler om mennesker, og så er derfor ens sociale kompetencer ofte endnu vigtigere end ens tekniske evner. Arbejder du måske selv i IT-support, eller ringer du en gang imellem til IT-support for at få hjælp? Hvad synes du er de vigtigste kompetencer for en IT-supporter? Nå, tak for nu. Vi ses i Aalborg Kommune.